Hej og velkommen til den her sæson, der kommer til at være. Vi spiller inde på Silver Orion Prison. Yes, en fed prison server, som har givet mig et lille celle her. Men nu vil jeg smutte over til real life. Historien er, at jeg vil svime herinde. Og så skal jeg så bare prøve at finde på alt muligt. Smutte ting her. Så ses vi bare til optagelserne. Fuck er jeg? Jesus Christ, jeg ligner et lort. Okay. Det er sgu ikke mit hus. Det er sgu ikke mit hus. Hvad fuck er det? Det ser færdigt ud. Weed? Jeg ved ikke, hvem der bor her. Det køber fuldt på vejen. Lad mig lige sætte noget senere hensyn. Der kan noget fjernsyn. Hjælp mig. Der var fast. Så jeg lige lægge et kisten. Det var det sgu ikke. Det var meget. Der er ikke noget i nogen kisten. Er det med den her kiste? Nej. Jeg tror lige, jeg lukker den der. Jeg tror sgu, jeg er blevet kommet i fængsel. Nå, men jeg har da fået mig sådan et hus her. Jeg ved, hvor fuck jeg er henne. Den er jern. Jeg tror sgu, der er en jernkist. Yes, den skal bare få sådan. Jern. Jeg havde øjeblikket. Nå. Det er fucking coke. Okay, jeg tror lige, jeg tager noget tøj på. For helvede til tøj. Prøv lige med dem der. Så tror jeg bare, vi ses derovre. Okay. Jeg er tilbage. Jeg tror, mit hus det er det der. Twitch? Hvad? YouTube? What? Jeg tror det... Jeg har hørt rygter om det. Det skulle være en farlig jern. Ikke når man har hørt her. Det er slet. Jeg tror lige, jeg skal løbe lidt, fordi jeg giver på. Jeg har rygterne for den. Om natten så åbner jeg sådan en black market. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg har svært på den fejl her. Inden. Kuk. Det er sgu meget salgbart. Så har vi sådan. Wow, så jeg skrev ud siden, hvor mange penge man har. Men jeg havde noget, altså brød her. Så sådan en der.
Jeg har penge. Jeg tror lige, at jeg tager noget med. Dejlig mad. Hvad ser jeg? Jeg tror bare, vi spænder tilbage. Så er lige armor af. Lægger jeg det her. Så kommer man. Og jeg skruer. Så jeg skruer her. Jeg synes, det er lidt langt for mine små ben at løbe. Det er stort. Vent lige 2 sekunder. Multiplayer settings. Jeg tror lige, jeg løber tilbage. Jeg tror lige, at jeg lægger mig til at sove. Jeg tror bare, vi ses i morgen. I morgen tidlig.